Effekten af massage varierer faktisk af flere forskellige faktorer. Hvor dybt massagen den er, hvor længe du har gået med dine spændinger, hvor god du er til at tage dig af din krop og passe på dig selv efterfølgende, og hvor meget du faktisk formår at slappe af under selve behandlingen. Når det så er sagt, vil jeg sige, at min erfaring er, at generelt har man effekten af massagen i alt fra 2 til 14 dage.